Flemming, så kommer du altså til at hænge her flere steder i Valby, også her ved Silvan. Så det ser skide godt ud. Det synes jeg i hvert fald. Så er den nye Ellebjerg station. Så er det ude til Gammel Køge Landvej, og så kan man altså også lige se, når man kommer fra stien af her. Og der er rigtig mange unge mennesker, der kommer her. Så runder jeg lige af her ved busstoppestedet. En sidste realistisk chance for, at Valbyområdet også kan få muligheden for én gang for alle for at vågne op. Og ja, hvis vi er blevet lidt mere hårde i filten, altså hårde i tonen, så er det bare ærgerligt. Altså, vi kan ikke blive ved med bare hele tiden at tale sukkersødt og gå rundt med den varme brød. Kan vi vel? Man kan godt være høflig, men samtidig sige tingene bræt og sige, nu er vi fandme fået nok. Nu hænger Flemming så på hovedet, fordi det er ligesom det hollandske koncept, eller Canada. Holland, alle de her, det her global walkout tema her, hvor det er, vi vender tingene på hovedet, fordi at tingene er upside down, som, eller upside up, som Mette Gry og synger vores sangerinde. Så jeg synes bare, at det her, det giver altså stadig en unik mulighed. Og nu er der sådan en live chat med fredskæmperne, hvor jeg ikke kan deltage, men nu har jeg skrevet et skriv til ham, der står for live debatten, hvor jeg altså opfordrer fredskæmperne til en sidste gang i deres levetid, en Irem Lebenszeit, altså i deres livstid, og simpelthen stemme på Frihedslistens kandidater, altså stemme på personernes navn i de forskellige kommuner landet over. Så hvis du på samme måde som mig er ualmindeligt træt af at etablerede the establishment, politikerne, hele eliten, the cabal system, the secret cooperative Danish state. Hvis du ligesom mig er super træt af dem, så sætter du krydset ved enten Lisa Sofia, Ken Nielsen, Jette Møller, Flemming Blikker, det er så her i Københavnsområdet, så der vil være en god idé at sætte kryds på ham. Eller Jovan Tasevski, altså så sætter du kryds på en af Frihedslistens kandidater, fordi vi er simpelthen skrigen for vores egen penge, og det er det, man også sagde i gamle dage, altså hvad vi skal finde os i for godt befindende. Det er simpelthen have en ende nu her. Det her, det skal være det sidste danske folketingsvalg, der nogensinde finder sted. Det skal og må være det sidste folketingsvalg, der overhovedet er. Og så skal vi nok, få etableret noget nyt, som er fra folket til folket. Altså få her fra Danmark i Folketinget. Det er bare det, jeg vil sige. Så der skal sandheder og retfærdighed på bordet nu. Det er det sandhedsteam, der er kommet. Nu er det en gang tid til at få de her snorkrammerne sovende danskere til at vågne. Og hvis jeg kommer til at kalde danskerne for idioterne en gang, så forstå også frustrationen for jeres sovende side. Så forstå frustrationen for os, som prøver at fortælle nogle ting, sundhedsoplysninger, sige nej til MitID, sige nej til øget censur og den utryghed, man oplever og mærker. Den der falske godhed, falske tryghed, som Danmark jo egentlig bygger på, altså siden den socialdemokratiske velfærdsstat blev etableret for, hvad er det, 50-60 år siden, ikke? Altså, det er simpelthen, der er også grænser for dumheden, og vi kan ikke blive ved med at være politisk korrekte, og hvor det hele tiden er de vågne mennesker, der skal bøje sig for de sovende. Vi er nødt til at mødes på midten og om ikke andet et eller andet sted. Og det her, det er sagt. Det er sagt i kærlighed, og selvom det måske er sagt bestemt, så mener vi det ind og sige også i dybeste kærlighed, for jeg ønsker ikke at se mennesker blive forulæmpet og simpelthen blive taget ved næsen, altså blive snydt og bedraget, altså, eller hvor regeringen og kommunerne forsøger at udrydde os alle sammen, og så giver os falske sundhedsoplysninger igen for godt befindende. Altså, det er simpelthen den her autoritetstro, den her masseformation, hvad kalder I det, ikke? Hvor folk bare følger mainstream og ikke tænker sig om selv. Det skal simpelthen høre op. Det skal være en sækker blot. Jo. Ja. Er det også, kan man også spise dem også? Dragerne? Nej, så bedst. Dragekød. Så er vi på Kinoise-restaurant. Åh,
Hold da kæft, mand. Ugen var ikke. Sådan der. Så er der mamse her. Ja, det er lige forrøde. Og der kom surrør, så tager det blå. Til kineserøllen. Seng Tao hedder den egentlig. Hvad skal du sige til en æblejuice? Se, det er, hvad man kan vælge her. Forskellige kaffe. Og så er der jordbærcreme, og så alt muligt krømmel til børnene. Den kører. Der er ikke noget alternativ på kinesrestauranten. Det er kun papsugerør, altså noget pappapir. Vi kan ikke få plastiksugerør mere, som de amerikanske, man kunne få før i tiden. Altså, totalt åndssvagt. Guys, jeg ved ikke, om det er det, man kalder det Langebro. Det er mellem Christianshavn, og så er det hernede ved Dansk Industri og hvad hedder den, Rådspladsen hernede, lige hernede i bunden. Prøv at se, hvor mange plakater, der er hængt op. Er det ikke fuldstændig afsindeligt over hele broen? Prøv at se. Er det ikke fuldkommen sindssygt? Også her, hvor jeg står. Så det bare hele vejen ned, og det fortsætter.